Hej YouTube. Se noget. Velkommen til Tækket med Bord Knud. Nej, det var ikke tagget det her. Oh my god. I kan nok se, vi mangler. Så velkommen til Minecraft. Som I nok kan se, er ham der, jeg sidder og snakker med. Altså gutten der er en random gut der. Jeg skal fjerne det der, så får de dit Skype-billeder med, og det skal de ikke. Mit Skype-navn skal ikke være med. Dit Skype-navn står der ikke. Det eneste, der står der, det er det, du har som status. Ej, der står ikke noget der. Der vises kun de billeder, hvor lang tid vi snakker sammen. 50 timer. Oh my god. Nå. I kan nok se, det her, det er en form for Minecraft. Nej, det er det ikke. Peter, hvad er det her for underlige spil, som vi sidder og spiller? Minecraft, den nye opdatering 1,9. Ingen så det, der stod der. Ingen så, hvad der stod på den der gravsten der, den der gravsten, mærkelig gravsten der. Det er fordi Niceboy han døde lige ret mange gange, før vi startede. Nej, der stod ikke Frostman die by et eller andet. Det her stod der. Edit. Det her skrider. Så det er det der stod. Der stod 309 die by Dima die. Okay, Peter, skal vi ikke lave et hus der, hvor vi starter? Jo, dø lige, så kan vi se, hvor du starter. Jeg ved godt, hvor vi starter hen. Au. Okay. Jeg ved godt, hvor vi starter. Vi starter herhen, hvor crafting tablet står. Starter noget omkring her. Så vi skal faktisk have fjernet en del jord. Ja, det skal du. Jeg er begyndt på mine. Nej, jeg fandt de der røde biomes, Nikolaj. Nej, du fandt ikke de corrupt områder, vel? Jo, et af de røde corrupt områder. Okay, de er ikke lige så slemme som de blå. De er lille af. De lille af, de blå, de lille af. Nå, men her er der sådan nogle mærkelige mænd med 70 liv, som jeg kun skader 1, og de skader mig 28. Nå ja, det er rigtigt. Det er røde, der er slemme. Det er jeg helt glemt. De skader mig fucking 28. Gå væk, Luke, eller hvad fuck. Sådan der. Nå, gå væk. Tak. Åbn kissen. Åbn kissen. Hallo. Au. Hvorfor kan jeg ikke åbne den skide kiste? Har du set mit liv? Oh, fuck, you died. Au. Au. Så skal jeg prøve lige at leve igen. Åh nej, så ser de jo min hemmelige IP. Det er så hemmelig igen. Jeg blev lige gangbanget. Jeg ved ikke, om jeg tør at skrive IP'en i description. Og det er der, vi spawner. Jeg kan ikke åbne kisten. Du kan heller ikke hugge den. Kan du? Ja, eller nej, der er noget i, bare for at sige det. Jamen, jeg kan ikke åbne kisten. Haha. Jo, nu kan jeg. Fuck, kunne jeg ikke før. Du kiggede i kisten, gjorde du ikke? Jo. I kan nok godt se, der er et par enkelte ting, som var i kisten her. Det er ikke noget, som vi har spawnet. Det var noget, som vi havde på en, vi joinede med og bla bla bla. Ja, jeg så lige, hvor vi spawnede med en, hvor jeg har meteor armor. Slet ikke, fordi at jeg har spillet lidt meget på ham. Han har spillet omkring 25 timers Terraria. Jeg har kun spillet, 12 timer eller sådan noget. 26, og du har spillet over 18. Nå, okay. Så har jeg dog spillet mere, end jeg sagde. Fuck, man. Fuck, jeg er træt. Det står der nemlig inde under... Jeg glemte at sætte ur til. Hvor længe har vi sådan cirka optaget? Indtil videre. Det ved jeg ikke. Lige så længe som din mor. Ej, okay.
Jeg skal stoppe. 2 sekunder. Jeg skal lige spille et lille spil. Ej, det skal jeg ikke. Jeg sidder og spiller Terraria. Au! Jeg skal have lavet nogle døre, fordi de der slimes der, de er ved at være irriterende. Smut ud af mit hus. Slime, ud af mit hus. I said out of my door. Ja, out of your dog. Pink vase, what? Okay, det kører Yeah. det her. Jeg ved ikke, om det er fordi, den faktisk kører med lavere. Jeg har plus 1 defend. Hvorfor har du det? Jeg fandt en af de der mærkelige ting. En af de der, du kan slide med? Nej, jeg fandt en hard egglet. Okay. Nice. Jeg har sådan en mærkelig dimsidut et eller andet dims. Au. Måske burde jeg have lagt mine penge af. Det giver fucking gode penge at kæmpe herover. Jeg har 8 sølv. Oh my god. Hvis jeg ikke havde haft skiftet bruger, ikke også? Så havde jeg haft inde på en. Jeg skal måske lige slukke for min fjern. Peter, kan man høre mit fjernsyn i baggrunden? Ja. Fuck. Hvorfor nævnte du det ikke? Jeg vil se, hvornår du selv fandt ud af det. Jamen, jeg kom lige til at tænke på det. Fuck, de her shurikens, de er OP. Nej, der døde jeg. Jeg hader, der popper noget op i ansigtet på mig. Face monster. Jeg hader face monsters. De er fucking hardcore. Okay, de spawner lige ved siden af vores hus. Jeg stod lige lidt AFK der. Hvad var det egentlig? Jo, jeg skulle sætte tid på, det glemte jeg skulle lige. Du kan ikke se, hvor meget af noget jeg har, vel? Nej. Pyha. Hvorfor? Ikke for noget. Hvad har du? Ikke noget. Ja. Hvor lang tid skal vi sådan... Okay, jeg ved, hvornår vi sætter os. Okay, sådan der. Så har jeg sat tiden til at starte, og så kører tiden. Om sådan cirka, hvad laver du? Det var det, jeg skulle lave. Som ingen af jer nok ved. Eller jo, hvis jeg der har spillet Terraria længe, ikke, så koppersværd noget af det dårligste, du kan lave og have. Nej, dumme guide! Du skal ikke lukke zombier ind i vores hus. Hey Nikolaj, mit svær skader vist mere. Hvad? Du har lavet wooden svær, har du ikke? Jo. Det er det, jeg vil til at lave. Fuck, jeg kører forkert. Tak fordi du åbnede døren. Helt ærligt! Hold op med det, okay? Jeg vil bare gerne crafte det her. Sort. Vi ses, Nikolaj. Peter! Det var guiden. Seriøst, din dumme guide. Jeg lukker dig snart ind. Luk snart den fucking guide ind. Ja, jeg laver lige et ekstra rum til at lukke guiden indeni. Okay. Guide! Jeg hader den guide. Guiden og Nikolaj er blevet meget, meget gode venner. Guide, kom her. Back. Nu lukker han dem ind igen. Jeg slår ham ihjel. Luke, han er fucking irriterende. Luke. Jeg satte en dirt block for døren. Så skal jeg hygge sig med zombierne. Det er dårligt svært. Jeg har lige gjort sådan, så han godt kan komme ind, og det der, ikke også? Jeg har tænkt mig at indspærre ham i bjerget. Ja, okay. Genialt. Så snart han gider gå hen til det dumme bjerg. Han er bare totalt irriterende. Og lige nu står jeg bare og crafter våben en masse, bare for at få et godt et. Ved du hvad jeg fik for det første, jeg craftede, ikke også? Det der svært vil jeg gerne have. Hvad fik det? Det er det der Goodly. Jeg har et demonic.
Dumme guide! Ind i det rum, vi har lavet til dig! Guide, du bliver du der! Hold kæft, mand. Den guide der kan ear-rape en totalt. Sådan. Okay, vi skal jo ned ad mine. Ud! Væk! Du fik lige 20 HP eller sådan noget. Crafting! Og nu er der en zombie oppe. Ja. Og goggles. Ud af 2 linser kan jeg lave goggles. Så jeg skal lave goggles. Jeg skal have goggles. Guide, du våger på at åbne den dør. Tak, guide. Nogle gange er du flink. Seriøst. Serious. You are serious. Ups, jeg dropper dirt ned til dig. Guide, jeg slår dig ihjel! Slår dig fucking ihjel, guide. Næste gang du åbner den dør. Jeg lukker ham. Hvad fik jeg? Jeg fik en shackle. Nice. Jeg har 3 defense. Nice. Jeg fik en shackle, der gav plus 2 defense, og den giver allerede 1. Nice. Jeg håber bare ikke, der kommer Blood Moon. Jo, Blood Moon lige her til at starte med. Nej. God, jeg slår dig ihjel. Ud af mit hus. Ud. Nej, hvorfor går bare vi ikke stod på den naked girl. Nikolaj, det er en nem måde at komme ned til minen på. Jeg slår guiden ihjel. Pas på, at han ikke slår dig ihjel. Nå. Jeg har ikke noget træ. Jeg har kun 8 stykker træ tilbage. Jeg har kun 86. Du er så også mere på træjagten, end jeg var. Jeg har så lige lavet en masse trævåben. Jeg har også lige lavet en wooden bow. Jeg går mere op i magiske våben. Det forstår jeg godt. Men vi skal ned ad mine. Og du er allerede nede ad mine, er du ikke? Guide, nu bliver du ude. Lukker ikke zombier ned. Fuck! Tak for din gravsten. I hate you. Nikolaj, jeg har lige gjort sådan, så man godt kan hoppe herned. Luke! Oh my god. Nej! Jeg skal ikke watch Toon Wall igen. Double mining. Skal du ikke snart sætte nogle road? Nej, jeg er 210 nu. Okay. Jeg har ikke nogen torches, har du? Jeg kan lave torches. Lave lige en masse torches. Så der. Det vigtige er, at der er lys hernede. Mere på for YouTube og for så kan, fordi vi kan heller ikke se en skid selv. Det er en dum ting, der er ved Terraria. Oh my god, jeg hader, når den ikke sætter torches. Ja, jamen det er din side, torchesne skal sidde. Hvorfor fuck? Nja. Peter, vi skal så meget bruge dem her til, når vi skal finde en Sky Island. Hvor mange torches har du, Peter? 2. Nice. Jeg tænker næsten, at du gerne vil have, at vi holder episoderne på de der nærmest
Ja, 10-20 minutter, var jeg ved at sige. Ah, sådan en halv time, en halv time, 40 minutter eller sådan noget. Okay, der er vand. Jeg hopper ned i det. Suicide! Så fik jeg det at komme efter. Njau. Nej! Njau. Nej! Jeg kan ikke nå. Thank you. Thank you. Det giver ikke nogen mening. Du kan hænge fast på det her, når du... Oh my god, lord. Det giver ikke nogen mening. Jeg vil drukne. Hvornår fuck har du fået glow sticks? Nå, da du var over i det corrupt, ikke også? Jo. Ja. Tænkte det sgu. Jeg drukner. Ja, vi skal have det der vand væk på en eller anden måde. Ellers kan vi ikke mine her. Så skal vi finde en grotte. Er det dag? Det er dag. Nej, det er ikke dag. Nu kan jeg godt hoppe ned. Nej, hold op. Whee! Man kan overleve og hoppe ned i minen nu. Den er mega langsom til at load. Whee! Jeg keder mig lige nu. Jeg er døbt. Jeg er døbt. Døberi. 2 sekunder. Prøv lige. Ej, hvad fuck? Hvad fuck har jeg gang i? Nikolaj, jeg fandt lige en live krystal. Jeg tror lige at fucke videoen op. 2 sekunder YouTube. Okay, så er vi tilbage i YouTube. Jeg fuckede ikke videoen op. Det var bare noget med FPS'en og sådan noget. Jeg gjorde noget med det der. Det var fordi jeg ville ændre på noget andet, men så skal jeg lige hernede. Så skal man bare lige en settings på den her. Men jeg har ikke noget lyd på. Og jeg kan godt lide, at han har overhørt helt, hvad jeg sagde. Ja, du fandt et live crystal, det hørte jeg godt. Jeg har lige sat lidt lyd på. Den der tror jeg giver nok. Ja, men også bare det der hvor jeg ville have vandet ned, ikke også? Mm. Der fandt jeg en rigtig fed grotte egentlig. Ja, jeg har fundet den. Hey, hvad var der i kisten? Sådan night version potion, eller hvad det hedder. Nå, nice. Okay, okay, du har hugget det der iron der. Jeg tænker næsten, vi går og prøver at finde noget meget let eller iron. Der er iron der, det skal vi faktisk bruge. Fordi hvis vi ikke kan lave en let armbold, så bliver vi nødt til at lave en iron armbold. Okay, jeg skal bare lige ind i controls igen. Settings. Tungsten over er vist ikke særlig godt. Tungsten? Mm. Det er okay, men vi vil helst ikke guld, ikke også? Bare for at sige det, kan jeg hugge tungsten over med den her pickaxe, jeg har. Okay, har du fået en tungsten? Ja. Oh my god, har vi brug for så meget cover? Jeg tænker på startarmor. Ja, okay. Cover som startarmor. Peter, jeg skal faktisk lige høre dig om noget. Den der hedder en Prissy Anklet. Hvad er det egentlig? Det ved jeg ikke. Det ved jeg sgu da heller ikke. Jeg har sådan en på. Jeg ved ikke hvorfor jeg graver mig bare nedad. Der er en grotte. Længere nede. Så går jeg herned og tager noget mere tungsten over. Nice. Altså, jeg tænker, vi vil gerne have guld, men vi kan jo også starte med tungsten jo. Kan ikke komme op herfra. Ja, nu når vi alligevel foræret noget tungsten her. Du får en koger. Ja, jeg får en koger. Jeg kunne ikke se en skid af, hvad jeg var i gang med mine. Jeg har 30 tungsten. Det er nok. Jeg ved ikke, om du kan lave en tungsten anvil.
Det tror jeg ikke, men jeg har også 24 cover bars. Ja, okay. Og så bare en masse ores. Det bliver nok primært mining i de her 2 episoder her. Bliver det ikke? Jo. Har du night vision på? Mhm. Ja, godt. Dejligt. Følg efter mig. Du lyser billedet op. Mhm. Så nu kan jeg sætte touch. Jeg har det som om, at mine brødre kommer hjem. Nej. Bare lige min hund reagerede. Nå ja, jeg hørte dem godt. Jeg hørte godt to. Bare ikke godt, når vi er i gang med at optage, at de så kommer. Men jeg vil sige fuck that, fordi der er 11 minutter tilbage. Cirka. Jeg ved ikke om Ja, det går over. så bliver jeg snart sat i gang med at... Jeg ved ikke, om jeg har fortalt dig det, Nikolaj, men vi har fået nogle nye tablets. Er det? Ja. Jeg skal lige dræbe den der blue eller andet. Au! Så angriber den mig bare. Jeg lige slipper dig fri, mand. Utaknemmelige dyr. Au! Nice, jeg fik glowsticks. Jeg fik 4 glowsticks. Ja, glowsticks kan ikke craftes. Jeg skal have luft. Var der noget spændende derovre af? Nej. Er der noget spændende her nu? Jeg kigger lige her nu. Nope. Intet. Jeg kan godt lide at bare smutte med op. Peter. Mhm. Det regner. I virkeligheden? Nej, her. I spillet. Jeg kan høre det. Jeg har sat noget op. Jeg lavede skruet lidt op for musikken. Jeg lavede lidt lyd på. Så man kunne høre noget. Så jeg kan høre det regner. Der smutter vi op, eller hvad? Nej, jeg tænker bare, vi går over og miner os nedad igen. Kan du ikke gøre det? Kan du ikke droppe årene til mig, og så går jeg op og laver dem op og sådan noget? Nå, men det kan jeg også godt gå med til. Ja, okay. Fordi så bliver det ikke kun mini, de ser. Okay, en silver coin og... Oh my god, jeg har lige præcis 9 silver coins. Jeg har 21 silver coins. Okay, sådan det var. Nice. Jeg kan godt lide at sige, at jeg gerne vil op for at lave årsene om, og alligevel bliver jeg ved med at sidde og spille. Eller mine. Nej, nu drukner jeg. Nej, Fedt. Nej. Det er den der mine, vi var i før, Nikolaj. Ja, jeg kan faktisk godt se det. Men Peter, der var en trap derhen. Der var en goifpole. Altså en giftpil trap. Det vidste jeg godt. Jeg er selv blevet ramt af den. Ja, okay. Jeg så det bare ikke. Nå, skal jeg gøre... Ja, jeg skal bare lige have det sidste kover. Ja, okay. Jeg tænker, vi laver cover armor og sådan noget. Skal vi ikke lave kover, svær og tools? Nej. Det har vi allerede. Vi er da ikke kover svær. Der lavede vi et nyt. Ja, wooden svær. Det overrasker mig faktisk. Hvordan kan wooden egentlig være bedre? Ja, i virkeligheden vil jeg tro, kover skadet mere. Helvede. Jeg gør lige en ting. Det der gør jeg. Så mækkede jeg bare Peter til food. Jeg smed lige på ting af. 8 tungsten. Nice. 9 jern. Og så kan vi lave en angel. Og 45 kover. Holy fuck. Det var hvad jeg menede. Shit. Nå, vi kan i hvert fald lave nogle forskellige ting.
Nikolaj. Nikolaj, do you hate me so much now? Hvad har du? Tungsten svær. Fuh! Vil du også have en cover chest plate? Ja, tak. Jeg har fået dine to ting. Du kan ikke se, hvad jeg har på. I kill you with this. With your dick. Nå, jeg tænker lige, jeg laver lidt videre på... Jeg har ikke noget træ. Jeg går på træjagt. Jeg er lige glad med, om du har noget træ. Jeg går på træjagt. Okay. Der ligger noget Goodbye. træ. Der er træ heroppe. Ses aldrig mere. Ej. Jeg er rigtig glad for, at hele træet det... jeg havde sådan noget wood, det bokker, så man ikke kan samle det op. Jeg går ned af mine. Jeg er 100 på. Jeg ved faktisk ikke, om der er nogen, der gider at join den her server egentlig. Fordi de ved jo ikke, hvornår vi sidder og spiller på den og sådan noget. Og jeg kan jo ikke holde det åben 24/7. Så hold den åben 25/7. Det kan man ikke. Der er ikke 25 timer på et døgn. Nej, der er 26. Der er nogle af de der golden fish. Jeg vil faktisk gerne vide, hvad man kan bruge golden fish til. Potion. Okay. Potion mener jeg nok, det var. Det mener jeg nok, Alex og Emil brugte den til, dengang de lavede videoer. Nå, ja. Men jeg mener, at der er lavet nye opdateringer, så man faktisk kan bruge golden fish til noget andet. For jeg har bare mega mange golden fish, så jeg skal lige undersøge, hvor man kan bruge golden fish. Du kan bruge dem til at lave en tidsmand. Nej, stop det. Du kan gå ind i crafting guiden, og så kan du lægge golden fish ind. Jeg skal bare have skaffet en golden fish først. Ser du ikke, du har mega mange? Jo, men det er inde på en anden. En single player. Der er ikke så lang tid tilbage, til vi cirka stopper. Nå, men mine brødre kom ikke hjem. Godt. Jeg ved ikke, hvorfor jeg siger godt, men klokken er ved at være 4:30. Hvorfor er de ikke hjemme endnu? 2 sek. Er lige lidt AFK. Og hvad? Mit sværskade 13. Og har ingen ekstra ting på. Det er bare mega fedt. Hvad sagde du? Jeg tror faktisk lige, jeg har siddet... Vent lige lidt. YouTube, jeg tror vi siger tak for i dag nu. Vi er kommet lige i tanke om den vigtigste ting, jeg glemte, før vi optog. Hvad er det? Lyden, om de kunne høre os. Jeg optager ikke det der om. Ja, jeg håber det. Fuck. Vi ses, YouTube. Ej,